Mure. Hus i mursten. I denne opgave skal I mure et lille hus op i mini-mursten. Her ses det værktøj og materiale, som skal bruges. Der er nogle mini-mursten, hele og halve. Et vinduesparti, som er skåret over på midten. Vatterpas. Og nogle skraberedskaber. Og en træplade, som er den platform, I skal bygge huset på. I stedet for rigtig mørtel, som man bruger til store mursten, bruger vi her sandspartel. Start med at se på tegningen i opgavebeskrivelsen, og læg mærke til det mønster, eller forbandt, som man kalder det, som huset er bygget op af. Prøv at bygge huset op uden mørtel eller sandspartel. Så får du en fornemmelse af, hvordan murstenene de skal ligge. Læg specielt mærke til, hvordan de halve mursten er placeret. Læg stenen med cirka lige meget mellemrum og helt ud til kanten af soklen, som er markeret på træpladen. Læg mærke til, hvor de halve mursten skal ligge i forbandet, ved hjørnerne og enderne. Stop videoen nu og prøv at bygge huset op i murstenene uden sandspartel. Læg mærke til forbandtypen. Start videoen igen, når du er klar til at se, hvad du nu skal gøre. Smør nu sandspartel på den første mursten. Brug kniven som murske. Og placer den på sokkelrammen. Tryk den lidt fast, og kontroller med vatterpasset, at den ligger lige. Skrab det overskydende sandspartel af med skrabeværktøjet. Fortsæt på denne måde med den næste sten. Smør først sandspartel på murstenen. Husk at komme lidt på den ene ende også. Der skal jo noget i fugen mellem murstenene også. Og læg den så på plads. Tryk den lidt ned, så den sidder fast. Skrab det overskydende sandspartel af. Og kontroller med vattepasset, at det er lige høje. Stop videoen nu og læg de to første mursten. Kontroller med vattepasset, at de ligger lige. Start videoen igen, når du er klar til at se, hvad du nu skal gøre. Nu har du nok en forståelse af, hvordan du skal gøre, og nu er det bare at fortsætte med at lægge mursten hele vejen rundt i det første lag. Husk at trykke dem godt på plads, og at måle undervejs med vatterpasset, om de ligger lige. Måske kan den ene af jer smøre sandspartel på murstenene, mens den anden trykker på plads. Stop videoen nu og læg hele det første lag af mursten. Kontroller med vatterpasset, at de ligger lige. Start videoen igen, når du er klar til at se, hvad du nu skal gøre. Ved lag nummer 2 skal du starte med en halv mursten. Vend den side, hvor murstenen er skåret, så den ikke kan ses. Pas på ikke at trykke for hårdt, for så kan det nederste lag rykke sig. Fortsæt derefter med hele stenen. Hele vejen rundt. Når du kommer til den sidste sten i det lag, skal du igen bruge en halv sten til at slutte af med. Stop videoen nu. Og læg det andet lag af mursten. Husk at starte og slutte med en halv mursten. Start videoen igen, når du er klar til at se, hvad du nu skal gøre. Tredje lag skal kun være på siderne af huset, og består blot af tre hele mursten i hver side, fordi vi gør plads til vinduesrammen i den ene ende.
Husk stadig at tjekke, at stenen er i vatter og lige højt oppe. Lav også den anden side med tre hele mursten. Stop videoen nu og læg det tredje lag af mursten. Her skal være tre hele sten i siderne. Start videoen igen, når du er klar til at se, hvad du nu skal gøre. Det fjerde og sidste lag består af to halve mursten i enderne på siderne og to hele sten i midten. Naturligvis det samme i den anden side. Stop videoen nu og læg det fjerde lag af mursten. Her skal være halve i enderne i siderne. Start videoen igen, når du er klar til at se, hvad du nu skal gøre. Nu skulle du gerne have et murstenshus, som ser sådan her ud. Gør det eventuelt lidt fint ved at gå alle fugerne efter med skrabeværktøjet. Og prøv om vinduen med den halve ramme passer ned i gavlen på huset. Godt gået. Det var slut på opgaven med at bygge et hus i minimursten. Se i opgavebeskrivelsen, hvad du nu skal gøre.